En serie indfarvede fotografier af nøgne mennesker vil fra i morgen skabe opmærksomhed på Charlottenborg i København. Og det er ikke de kulørte blades unge fitnesstrænede modeller, der møder publikum. Nej, det er gamle, slidte mandekroppe, der er kommet op og hænge. Mændene har dog fået boksehandsker på. Måske til trøst. Der er sikkert meget at komme efter på kunstnersammenslutningen Pros nye udstilling med fællestemaet Europa i forandring. Men nu faldt vi over fotokunstneren Tune Andersens billeder af aldrende mænd i forandring og hørte om hans årelange kamp for at overtale nogle af slagsen til at vise sig frivilligt frem. Nu er de der, men hvorfor med boksehandsker på? Jeg havde egentlig forestillet mig, at billederne ville vise, at der er ikke mere fighter i det, og det skulle have været sådan meget ironiserende. Ikke? Den slagende bokser. Ja, det må man sige. Det er sådan en rigtig groggy ringbrav. Det var nok der, jeg ville hen. Men jeg kan se, at de udstråler noget mere end det, altså fordi bare det, at hele situationen, at de står der, det vidner jo på, at der er masser af kampgejst i dem stadigvæk. Vi hilste på nogle af modellerne og spurgte, om de til daglig går med mere eller mindre synlige boksehandsker. Men vi behøver ikke at kæmpe for vores rettigheder, fordi de kommer jo hen ad vejen. Vi har heldigvis nogen, der arbejder for os og gør, at vi alle sammen kan komme frem. Så jeg vil ikke sige, at jeg skal sige, så forsørg nu, for nu skal du til at lave noget for at blive til noget. Men altså, motionere, det gør jeg ikke ret meget andet, end at jeg danser folkedans. Her til højre 83-årige Laurie Grundt med norsk baggrund og selv billedkunstner. Det er jo forfærdeligt. Man indbilder sig, at hovedet er en frisk blomst. Og så er man vidne til, at kroppen visner efter 80. Det er virkelig en bevidst komedie, som vor Herre har sørget for. Men kroppen visner stille og roligt efter 80. Tusind tak. Og udstillingen åbner på Charlottenborg i København, og det sker i morgen lørdag.